Yeah, yeah, switch your stuff right now. Matthias, we're gonna switch your stuff. We're gonna switch the stuff before the warm up.
Gentlemen.
bare holde den ned, i stedet for at det kribler på den. Og hvis jeg synes, vi kommer på den, så synes jeg, vi skal prøve at komme på noget kryds, hvis det er. Eller den der lige sidelinje er altså også rigtig god. Det er også et stykke tid, siden vi har brugt. Men stige op og have løs arm, så tror jeg, det kommer mere eller mindre af sig selv. Second game.
spille her. Men vi har meget bedre timing nu, når vi bevæger os hen i bolden. Så tager jeg. Over.
Thank you.
Thank you.
derovre, og så når vi befinder den, så giver den lidt ekstra. De må gerne få de der kineser på kendt til sig, ikke også? Så kommer det, så prøver de at lave den der hurtigt, men det er stadigvæk svært at nå, ikke? Og så når vi er under, så skal vi hejse den op, og hejse den op i deres forhånd med højde og længde, ikke? Det er det, vi glemmer i starten af. Vi får stadigvæk noget, selvom vi er under. Vi skal frem og kæmpe om forbanen. Det er det, de vil spille nu. Og meget mere frem i mellembanen nu, og sparke dem. Det er også næsten, når man er bare hos den der, og så hopper jeg op i den. Vi skal ind i den, for bolden stopper. Kom så. Thank you. Mathias. Yes!
next one by Matthias Ford Carson.